meget her til lige nu. Jamen, jeg spillede på... Jeg var ude at tisse. Må jeg lige se, hvad I... Men jeg vil lige være spille med dig. Men ved I hvad, I kan faktisk begge to spille mig lige noget den her gang. Prøv at se den her. Prøv lige at se her engang. Ved I hvad? Se. Bum. Se, nu kan vi begge to spille. Ja, prøv at se, du spillede det her spil, ikke? Og hvad var det, du spillede? Enkelt bøs. Ja, prøv at se. Det her spil, det tror jeg slet ikke, I kender. Se, nu vi kan faktisk spille 2 mand, og hvis det er helt rigtigt, kan vi også spille 3 mand. Så kan vi lege, at I bankede mig i det spil her. Jeg tror faktisk, I er rigtig gode. Prøv her. Så skal du bare trykke herover. Så styrer du din her, og du styrer din her. Så kan vi prøve at se, hvad der sker. Prøv at trykke en gang. Og så din tur. Så I det? Prøv lige at trykke igen. Så kan du ikke. Ej, du var ved at køre ind i væggen også. Har det hurtigere der? Se lige. Øj, det går hurtigt nu, hva'? Bank hende. Bank hende. Så, nu tror jeg, jeg gik videre til det næste level. Yes! Ej, hvor er I gode!